Er de døde? Jeg fik dem. Og du fik også deres våben, kan jeg se. Jeg brugte ikke Ja. et eneste skud. Fordi jeg var bange for at skyde jer, elevatoren? Hvem tog elevatoren? Er der nogen, der kan give mig en steampack? Jeg har 10 Hvorfor er der en plant her? Ikke for noget. Det er min. Åh. Fem minutter. Så er mine planter færdige. Det er ikke det værd. Man må simpelthen ikke putte props i siden. Niks. Fail. Yep. Lol. It's my rule. Han kan sgu da ikke bare lave en regel, bare fordi han er admin. Ja, tak. Hvornår recordede du? Nu holder du kraftet med den der knap inden til du er færdig med at snakke. Ja. Det er pisseirriterende at høre på. Er der nogen, der kan sælge mig? Nej. Recorder du stadig, han vil give mig et band for at han abuser? Optager du stadig, spørger dig, fordi han vil bande mig for godt. Lol, Hitman er med os. Åbenbart. Godt. Ja, hvad, jeg forstår ikke. Er der nogen, der kan sælge mig en fucking steampack? Hvorfor? Ja, tak. Han får virkelig problemer med Seduce, hvis han bliver ved med det der. Især hvis han banner en af os, du bliver ved med op til ham. Ja. Vi skal bare blive ved med det. Fuck, han er bare klam, han er admin. Prøv at se, så flamer han med folk. Hvad fanden er han for en admin? Han er også blevet permbandet en gang for at bruge hack. Altså, dus det. Ja. Og så er han blevet Fanden admin. skrev det. What the fuck? Jeg ved heller ikke, hvad der er sket. Fanden er lige gået galt i deres hjerne. Han må med at slikke noget røv. Hvad for sagen? Kommer der en eller anden Dr. Hux og siger, at facepalm. Fanden, hvad det betyder det? Facepalm. Hvad mener du med det? Fail. Lol, Seduce han er inde i, at han snakker Teamspeak med Frito. Hey, vi kan jo gå ind og join ham og svine. Channel switched. Nogen der bryder ind igen. Office. User